Ja, ich höre mal. Mach du aber.
Den her den sidder ikke særlig godt fast, så vi skal lige have en stykke tape på også. Ja. Vi skal kun ikke ryge i den der split der. Ja. Nej, bare kommet lidt fælder på den tape. Den har været meget fælder. Bare fælde. Ja, det er godt. Asbo!